Jeg er lidt nervøs på, fordi jeg er bange for, at jeg løber. Godt, jeg føler så. Jeg måske lige små lidt slik siden af. Lad os gå indenfor. Lene har sagt, at jeg har dårlig hjerte. Og min mor var meget, meget bekymret, fordi jeg skal ikke blive tyk, fordi jeg skal passe på, at jeg køber for meget pølser, du ved. Her bor jeg. Og her er ingen forældre bestemmer. Jeg har styr på det. Hvis man har et ganske almindeligt liv uden nogen diagnoser, så er det jo sådan et liv, jeg gerne vil have, at Jeff også har. Det liv, det har han ikke, hvis ikke jeg hjælper ham. Hvad skal du have, Jeff? Ja, det er godt at vide. Altså, normalt plejer jeg at købe yoghurt og mælk. Hvad skal du indenfor? I og med, han jo er myndig og har sit eget dankort selvfølgelig, så bestemmer han jo, altså i virkeligheden kan han jo bestemme fuldstændig selv, hvad han gerne vil. Nogle gange kommer jeg til at købe forkert. Jeg har været gået herfra. Se her. Så køber jeg 10 pakker pratepølser. Det kører bare ind i min hoved. Jeg kan godt smage det pølse her. Jeg kan lugte det. Lækkert. Jeg elsker pølser. Det smager meget godt, men det er ikke til hverdag. Jeg synes, må I få min mor. Hun lader den tosset på mig. Det første besøg, vi havde hos hjertelægen, der sagde han, Jeff bliver ikke mere end 10 år gammel. Hvis ikke der er nogen, der holder øje med hans vægt, i yderste konsekvenser ender det jo med, at han dør, fordi han er overvægtig. Ja, hun tænker meget på mig, men det gør jeg ikke selv. Nå, tilbage til dekuren. Det er bare, hvad skal jeg mere herinde? Jeg kan ikke huske det. Det er lidt svært for mig lige at holde kuren, ikke? Du kan godt se på det så. Så er det ned i kuren. Min mor, hun skal bestemme det hele. Hej. Hej. Jeg er voksen, og jeg må selv bestemme selv, at jeg har lyst til at købe. Vi må efter mig nogle gange. Det kan jeg godt forstå det. Ups, undskyld, mor. Nå, hvad var der egentlig det skab, jeg ikke måtte se? Hvad er det, jeg ikke skal se? Prøv lige at åbne. Godt, jeg hører så. Det er en løgn. Jeg spiller ud nu. Ja. Skal vi gøre det? Ja. Det er ikke sjovt.